Velkommen til den her instruktionsvideo, som skal give dig nogle tips og tricks til, hvordan du får den bedste oplevelse ud af at følge Danmarks Biavlerforenings online webinar på internettet. Vi bruger det program, som hedder Adobe Connect, og det er her, jeg vil prøve på at give nogle tips til, hvordan du får det til at fungere bedst på din computer. Men det bedste tips, jeg faktisk kan give dig fra starten af, det er, at du anskaffer dig et headset, et par gode høretelefoner, således at du får lyden ind i ørerne. Vores erfaringer er faktisk, at computers, og især bærbare computers, højtaler ikke er særlig gode, og så vil du få en dårlig oplevelse, når du sidder og lytter til vores webinar, eller kan få det i hvert fald. Det andet er, at du skal sikre dig, at du har en god internetforbindelse. Og det bedste er selvfølgelig, at du har en forbindelse, der går direkte ind i væggen, som man siger. Du kan også godt bruge wifi. Wifi fungerer udmærket, men er mere ustabilt end en ledningsforbindelse. Du melder til Danmarks Biavlerforenings webinar, og så får du, kan man sige, timerne før, modtager du en mail med et link hen til, hvor webinaret det finder sted. Det vil jeg lige prøve at vise, hvordan det foregår. Jeg går lige ind på min... Jeg starter lige med at lukke alt, hvad jeg kan lukke, således at det ser så autentisk ud som overhovedet muligt. Så går jeg ind på min e-mail, og der har jeg lavet mig en simpel mail, en simpel tilmeldingsmail eller bekræftelsesmail. Og det første, jeg vil foreslå, det er, at man går ind på det, der hedder Test din computer linket. Og der vil vi foreslå alle sammen, at man installerer den lille app, der hedder Adobe Connect. Så den kan man klikke på. Det vil tit og ofte være, at der kommer et kør hernede, eller et kør hernede i venstre hjørne. Så det klikker man på. Og så bliver den installeret. Måske skal man klikke på det her ikon, hvor der ligger sådan en kasse hernede i menulinjen hernede i bunden, og så trykker du installere. Og så bliver det altså installeret, Adobe Connect. Installationen er completed. Så går jeg hen og trykker på det, der hedder Run Diagnostic Kit, altså vi laver en diagnose på, om din computer er godt nok forbundet op. Ved nogle af jer vil det komme den her blå kasse, hedder, om du vil skifte app. Ja, det vil du gerne. Så kan det være igen, at jeg er nødt til at gå ned i den her lille kasse hernede. Nogle computer kommer op af sig selv. Der kan man se, at den er allerede startet på at lave det, man kalder en forbindelsestest, connection test. Og nu i øjeblikket er den i gang med at teste, om hastigheden på din internetforbindelse, den er god nok. Og især den her test kan nogle gange tage helt op til et minut, så man skal lige have lidt tålmodighed. Hvis man får de her to grønne hak, jamen så er det fordi, at dit udstyr egentlig er i orden, eller din internetforbindelse er i orden til at følge med i vores online webinar. Hernede der kan man trykke på en knap, der hedder Configure Audio, og den kan vi godt bruge til noget. Så tager vi lige trykker på, og det er sådan en wizard, som den hedder, sådan en, der guider dig igennem, hvad du skal gøre, så du starter bare med at trykke på næste. Og her kommer allerede den første udfordring. Hvad for nogle højtaler er det, du bruger? Altså, jeg sidder med et headset, så det er vigtigt, at mit headset det er valgt. Og jeg ved, at mit headset hedder Jabra. Så den trykker jeg på, og så trykker jeg næste. Så kan man teste, om din højtaler er i orden. Og jeg trykker lige på Play Sound. Og trykker den hurtigt væk igen, fordi jeg kunne høre det, og var meget, meget tydeligt. Så jeg har også en god, kan man sige, lytteforbindelse eller højtalerforbindelse. Du har også mulighed for ligesom at vælge dine mikrofoner. Du skal ikke bruge mikrofoner, så derfor springer vi den test over, men det kan du gøre. Og du kunne også godt prøve at teste, hvordan din mikrofon den virker. Det skal vi heller ikke gøre her. Men en god ting det er at lave det, man kalder test silence. Det vil sige, at den tager ligesom og måler baggrundsstøjen, og så justerer den lige, det hele til i dit system, og så trykker du næste. Og så står det heroppe succes, og så trykker man finish. Og så kan man sige, så er alt i orden til, at du kan deltage i webinaret. Tryk lige den her væk. Og så går jeg lige ind på mit link igen. Og så trykker jeg følg dette link, som tager dig ind i møderummet. Når du kommer ind i møderummet, så skal du lige skrive dit navn. Vi opfordrer alle til at skrive deres navn, sådan så vi kan sige hej Peter og hej Søren, og så man kan godkende hinanden. Og jeg skriver altså lige tre her, fordi jeg har siddet og testet det her
Rigtig, rigtig mange gange. Så vil nogle computere, der vil spørge dig om du ønsker at skifte app, og det skal du bare svare ja til. Og hvis der ikke rigtig sker noget, så kig ned i bunden. Der er det her ikon, Adobe Connect-ikonet. Og sådan, så er jeg som Flemming 3 kommet ind i møderummet, og så kan man egentlig deltage i det her webinar, som man nu ønsker. Jeg er nu kommet ind i møderummet, hvor der er forskellige opsætninger, og det er ligesom foredragsholderen, der styrer de her opsætninger. Men en af de ting, der er vigtige at vide, det er, at du ligesom heroppe i højre hjørne kan se en kasse, hvor mange deltagere vi er i webinaret, og så navnene på folkene. Vi har desværre ikke så meget plads til, så du kan se alle navnene på dem, men de ligger faktisk heroppe navnene. Og det andet er, at vi har den her, der hedder chat, hvor man kan gå ind og skrive en kommentar. Til for eksempel foredragsholderen, men man kan også skrive til hinanden. Så det er noget, man sådan kan ligge og eksperimentere med. Du skal huske, at du i hvert fald skal have den her grøn, som hedder min speaker, for at du overhovedet kan høre noget som helst i hele foredraget. Jeg håber, det her det har været en god instruktion, og jeg håber, I kan komme til at få det til at virke derude, og så glæder jeg mig rigtig meget til at byde jer velkommen til vores webinar